Vi har jo 55 rideelever, der starter her på ridelinjen hvert år i august måned. Vi har et mål om at blive en af de førende efterskoler i Danmark, specielt med vores opdatering af ridecenteret. Som underviser her på ridelinjen, der har vi Sune Damgaard, som er eksamineret berider, og så har vi så også mig, og jeg er eksamineret træner. Og jamen, vi er jo super glade for de nye faciliteter, vi har fået her, og kæmpe rammer til det, vi gerne vil her. Vi vil rigtig gerne være den førende efterskole og en eftertragtet efterskole med super rammer, både for træning, men også for det sociale. Vi har en 30-70 ridehal, og så har vi vores 20-60 hal, begge med Ebbe Flod undervanding og fiberbund. Det er jo et stort ridecenter, og vi har 84 bokse, og hestene de er meget tilpasset, de er meget afslappet, og selvom det er så stort sted, så er det et behageligt sted at være. Der er ro, og hesten er egentlig bare rigtig, rigtig godt tilpas. Og så har vi et opsadlingsområde, som er samlingspunktet for hele stallen. Der har vi plads til, at der står 9 piger ad gangen. 2 af dem er vandspiltårer. Så det er ligesom stallens samlingspunkt, hvor rytterstuen og sadelrum er i forbindelse med det. Vi har 17 folde af varierende størrelse. Så har vi derudover en stor springbane og 2 20-60 dressurbaner. Vi er rigtig, rigtig gode til at tage hver elev individuelt og lytte til dem, og hvad er deres ambitioner for egentlig at være her. For det er rigtig, rigtig forskelligt, hvad de kommer med. Både hvad deres egen ambition er, men også hvad hestemateriale de har. Meget bedre! Godt! Det, jeg synes, der er fedt ved lige at få undervisning her, det er, at når du kommer, så skal du ikke være på et bestemt niveau eller noget. Det er bare vigtigt, at du har lyst til at udvikle dig. Det er både meget koncentreret, og jeg synes, ridelærerne er rigtig dygtige, men samtidig så kan man også godt pjatte lidt og have det sjovt sammen. Og vi har også rigtig, rigtig mange stævneryttere, både dressur og spring, men også nogle, der rider militær. Og det får vi egentlig koordineret rigtig, rigtig fint med ind i skoleopholdene. Jeg kan helt klart anbefale at tage på Vestbæk efter skole med hest. Altså, jeg har virkelig fået noget godt ud af, at jeg har haft min hest med her. Og Vestbæk, den har jo bare en virkelig, virkelig god ridelinje på grund af undervisere og omgivelser og det hele.